68. Vi elsker 68. Sikke en film. Ej, men han er tilbage, jo. Bille August. Og i stor form. Ja. Tænk, at han har lavet en film så smuk om Skagensmalerne. Altså, Bille og Skagensmalerne. Vi er jo så stolte af Bille og Skagensmalerne. Åh, ja. Ja, puha. Hvor sør du. Hvad er det, hun hedder, hende der spiller Marie Krøyer? Hun er pragtfuld. Hun er pragtfuld. Hun hedder Birgitte. Birgitte Ged. Hjort. Nej, Ged. Ej, Hjort Sørensen. Nej, Ged Sørensen. Nå ja. Ja. Nej. Jeg bliver i tvivl over, det gør jeg. Vent, elg. Elstyr. Dårdyr. Pelsdyr. Gevir. Gevir. Oh. Der var... Ej, hvor er vi åndssvagt. Jeg kan huske det. Altså, Birgitte Gevir Sørensen. Nemlig. At det er hende, der spiller i Danmarks Radios Forbrydelsen. Åh, Forbrydelsen. Vi elsker Forbrydelsen. Ja, det er jo hende, der spiller hende i Svætteren, der spiller sammen med Preben Kaas' søn jo. Dirk. Nej, Preben Kaas. Ja, Dirk. Preben Kaas. Ja, Dirk. Nej, Bettina. Preben Kaas. Bettina, det er irriterende det her, ikke også? Du på afveje. Preben Kaas' søn hedder Nikolaj Likos. Som spillede Dirk i Dirk. Ja, whatever. Anyway, altså serienforbrydelsen er skrevet af James Price. Ja, han er jo søn af Adam Price. Nemlig. Ej, spise med Price. Vi vil gerne snart spise med Price. Ja, nej, ja, du må lige ringe som en agent. Hvad siger du, 2015? Ja. Nej, den er så fin, men jeg synes ikke, det skal være Gérard Depardieu. Okay, ham fra Madmen. Jamen, det er fint. Så du det? Ja. Der gik Sofie Gråbøl. Ej, var hun pæn. Åh, Sofie Gråbøl. Vi elsker Sofie Gråbøl. Hvor søren er så lukket vores takter. Kom. Jamen, det er voldsomt for mig. Nej, ja, du skal ikke køre baglæns, du skal køre forlæns. Hvad var det, hun spillede, Sofie? Hun spillede... Jeg er din barndomskære. Jeg er din vælsøn.